Keder mig, jeg har lyst til at lave noget dumt. Der er sådan noget fucking gul stas her i, men jeg kan bedre lide den grønne farve. Selvom der var mere gul, så jeg heller bare i. Venter bare på lortet, det smadrer. Byen tøs i om paddeltennis. Jeg kan kraftedeme ikke vente mere. Jeg tror bare, jeg tager lortet på nu. Men nu tager jeg lortet på. Og jeg ved ikke, om det her det kommer til at sætte ild i mig eller sådan noget. For det ser meget varmt ud. Det ser ud, som om jeg kommer til at dø af det her. Så Nå, det er sgu da ikke så dårligt. Ja. Giv mig lige 25 sekunder. Eller sådan noget. I don't know. Giv slip. Ej, hvor er jeg bange, mand. Det er ikke engang det der med at få fucking revet det af. Det er bare fordi, jeg tror, det er fucking varmt. Men selv hvis det ikke er. Det finder jeg snart ud af. 3, 2, 1. Ew. Ej, okay, det er faktisk varmt. Det er ligesom at få fucking lim på sig. Den del kommer jeg lige til at godt ud, fordi det var ikke særlig charmerende. Hvis jeg lige skal tage at være ærlig. Det synes jeg ikke, det var. Nu lader jeg lortet tørre. Jeg tror, jeg dør nu. Ej. Okay, lortet det tørret, og nu skal jeg have det af. Jeg har begået fejl. For helvede. Tæt på. Ej, jeg ser ikke, det er forkert også. Nej, mand. Ej, det er ubehageligt. Det kan jeg bare gøre. Fuck, den er lidt den der, mand. Så tager vi bare fra den anden. Den blå. Det ser ikke så godt ud. Vil du sende billeder? Nej. Hej. Det gør da ikke sige om. Men det kan jeg ikke. Så dør jeg altså. Jeg tror, jeg vil få det hele af på en gang. Det sviger rigtig voldsomt, det her. Okay, det værste deroppe. Jeg sidder, det er ikke så vel. Slet ikke så vel. Ej, hvor klør, mand. Så bare lort af, så i kø. Der er stadig så meget nu. Det er sådan ikke halvvejs. Måske er der nogen. Dobbelt så meget smerte. De små forstår lige nogen, hvor vi går nu. Okay, det skulle jeg ikke sagt. Halvvejs skal du. Vi skal bare få en græsen af. Det er dårligt. Det er ikke så galt. Jeg skulle have sat mit hår. Det ligner sgu da en æsel, mand. Fucking helvede. Jeg kan bare se, at mit hår der er fucking blevet revet væk her. Der er så lidt tilbage. Hvorfor er det sidste, der er så ondt? Jeg gjorde det! Videoen er over, jeg gider ikke mere. Det gør ondt.